Ja, velkommen til ØTV. Vi er i dag taget på besøg ude i skoven i Almindingen og besøger Christianshøjkroen, der har fået nyt forpagter. Og det er dig, Nikolaj Jeppesen. Ja. Tak fordi vi måtte komme. Ja, tak fordi I ville. Og du har travlt i dag. Og hvorfor er det, du lige har travlt i dag? Ja, det er fordi, at i aften så sidder der 400 mennesker over i Kyllingmuren. Ja. Og en del af dem har bestilt mad på forhånd, ja. Så vi skal servere for dem. Ja. Og det gør vi faktisk udendørs. Udendørs ja. Alt sammen, jo. Ja, fordi at, vi skal have sat krostuerne i stand, før vi lukker folk ind der. Altså før I rigtig får åbent. Ja. Ja, så, det vil jeg nemlig også have spurgt dig om. Ja. Hvis vi lige bliver ved revyen der, hvad skal de så have at spise? Får de det samme? De får det samme. Ja, nemlig. Og vi får vores kalvekød op fra Pilegård med Hasle. Okay. En, der hedder Jeppe deroppe, som han får sit kød fra mælkeproducenterne, så det er tyrekalve, som normalt bliver slagtet. Og dem fedder han så op i nogle åbne stalle og laver noget dejligt, rigtig dejligt kalvekød af det. Og så starter man med en lille grøn ærtesuppe med lidt torsk i og lidt ærteskud og boghvede. Okay. Lige til at komme i gang, lille hamser. Ja, det er og så er der en masse forskellige grøntsags tilbehør til kødet. Ja. Og lidt friskbagt brød. Ja. Så det er simpelthen det. Det er, hvad de får. Ja, to ting der. Ja. Ja. Og så har I også drikkevarerne. Sådan, er det øl eller vin, der går vi på har, det? Ja, vi har købt lidt vin hjem. Både lidt bobler, lidt cremant og et par hvidvin fra Tyskland og Italien. Så har vi noget spansk rød og noget fransk rød. Mm. Og så har vi en italiensk rosé. Okay. Så jeg har været på hårdt arbejde. Nogle aftener med at sidde og smage vin derhjemme. Det er frisk. Ja. Så skal vi lige tilbage til, hvad er din baggrund for at turde binde an med sådan en krog, gammel krog? Ja, altså det er, der er jo nok nogen, der vil sige, at man er småtosset, ikke? Ja. Så, men det er ikke officielt. Nej, det er det ikke. Og så er jeg jo uddannet kok. Du er kok, ja. Ja, det er en plus. Ja. Og har været restauratør også i København tilbage i 0'erne. Ja. Så jeg har mit på det tørre på den måde. Ja, du er sikker nok. Ja, ja. Jeg skal jo lige banke rusten af mig, fordi jeg har arbejdet i regionskommunen de sidste 10 år. Så har du det? Ja. Hvor var de henne? Jamen først har jeg arbejdet med alle de offentlige køkkener med økologiomlægning. No. Og senere hen også i Devika i storkøkkenet. Og så har jeg egentlig også siddet i det, der hedder Center Sundhed som konsulent og været med til at og bygge nye plejecenterkøkkener og få det i gang med de her levebomiljøer, hvor man ligesom laver køkkenerne som centrum, ikke, for dagligdagen. Men må jeg lige spørge, hvordan gik det med det? Det kan jeg huske fra et par år siden, hvor jeg selv synes meget op i det, at de ældre fik lov at selv at være med til at lave mad og sådan noget. Ja, ja. Var det sådan et forsøg? Nej, det var ikke et forsøg. Altså, det var det, man ville, og jeg tror, det går meget godt med det, nogle steder. Der dufter mad. Der bliver lavet mad derude, så tror jeg, at man havde store forventninger til, at alle beboerne bare ville med ud og sidde og skrælle kartofler osv. Det tror jeg måske var lidt en god idé. Ja. Så, men der bliver lavet mad derude, ikke? Så det er altid noget. Ja. Ja. Men hvad hedder det? Hvad får jeg så til? Og din hustru, hun er også med i det jo. Ja, hun løber og knokler ud. Ja, hun farer rundt. Ja, det er rigtigt. Ja. Vi må lige tage en runde med kameraet til sidst. Ja. Er hun også helt med på den? Altså, det er hun vel? Ja, det, vi går begge to all in. Ja. Så, Hvad lavede hun før? Jamen, hun er lige stoppet på Partisbakkskolen som lærer. Partisbakkskolen, simpelthen. Ja, så hun havde sit sidste møde her til formiddag. Overrettet. Ja, med lidt overlevering. Ja. Ja. Og så har hun har haft sin egen lille butik i Nexø, Helseporten. Ja. Er hun fra Nexø? Nej, Sofie er fra Sandvig oprindeligt. Er hun det? Ja. Ja. Og hun er født og opvokset op ved Hammersøen. Ja, vel ja. Ja. Hold da. Og, ikke hun, i forbindelse med hotel, vel? Nej. Så hun er bornholmske aner, ikke? Ja. Jeg kom fra København for 12 år siden. Det gør vi altså. Ja, er det rigtigt? Ja. Ja. Så, men er der planer så om, når revyen er færdig, at så vil I i gang med en normal krodrift? Ja. Kan du fortælle noget om det? Der er selvfølgelig mange muligheder. Ja, jeg kan, altså vi kunne lige gå ind og se krostuen nu. Krostuen? Ja, bare for sjov. Ja. Hvis vi kan få Louise sådan guide rundt. Jeg vasker lige hænder, ikke? Så. Fordi
Som sagt, så lukker vi ned igen i august. Til august? Ja. For at I kører juli nu med revy? Ja. At har fået føling med lidt? Yes. Og så har I en måned til? Og komme på plads igen, ikke? Er det maling og sådan noget, ja, du mener? Ja, lige præcis. Nu skal I se her. Nu ligner det jo en rodebutik, ikke? Ja, men det er også derfor, vi skal bruge en måned. Det ved vi jo. Ja, ja. Så, det er højsæsonen, der står for døren. Ja. Nej, så der er jo heldigvis en masse inventar, som vi har købt af den tidligere forpagter, stole og så videre. Jo. Men så er der en farveprøve på væggen her. Ja. Det var sådan at se, hvor langt kan man trække den. Ja. Det er lidt for vildt. Det er lidt for vildt. Men vi vil gerne have grøn, en flot grøn på væggen herinde. Ikke? Sådan en, der harmonerer med sommer og skov og så videre. Præcis, ja. Og så herop til. Og så herinde, der laver min kone Sofie, hun laver lige en pop-up butik her til sommer. Jo, fordi hendes butik her er lukket ned. Så. Ja, hvad er det, hun har i den butik? Jamen, det er en helsekost. Det er det, ja. Nu er det lidt rodet, ikke? Eller meget, det skal stilles op. Så, så der er en masse gode ting her. Ja. Nu har hun solgt godt ud nede i Nexø. Nå, det sidste åbner der. Har I opsagt lejemålet der så? Ja, så det vi går all in her. Vi går all in her. Ja. Er der noget med, at I også vil have bopiller? Ja. Vil I det? Ja. Nå. Vi har gået i stand til at lejligheden ovenpå. Der er en kæmpe lejlighed, som fylder det samme. Kæmpe. Ej, den fylder kun halvdelen. Nå, halvdelen. Men det er rigeligt til os. Ja. Ja. Så, ja, men igen, herinde skal vi også have noget rød på væggene. Ja. Lidt op. Ja. Der skal laves noget dekoration i loftet. Altså det her med, det her rum er jo virkelig smukt i og for sig, og nogle smukke trægulve. Ja, og virkelig flotte gulve. Ja, men det mangler noget hygge. Altså, der skal gøres rigtig, rigtig hyggeligt. Så det bliver altså en slags krogbutik? Nej, så bliver det krog. Der bliver det krog. Ja, der lukker vi butikken ned. Nå, her, ikke? Ja. Men på et tidspunkt skal den så have lidt vinteråbent eller noget? Nej. Nej. Nej, så er det slut med helsekost, ja. Hvor lang skal de her sæson være med krogen? Jamen, hele året. Skal vi gå tilbage, så du kan fortsætte dit arbejde, for vi ved jo, at du har travlt. Ja. Men det var mere den der idé, at der skal ske noget her. Ja. Ja. Og der skal bygges lidt om i baren her, ikke? Og, nå, og sådan, den er ikke? Fin med den overdækning. Ja, så der er jo mange sådan nogle opsatser her. Det skal jeg lige sige, dem er der mange af, der lå også udenfor på bordene. Ja, dem er begyndt at bruge sådan til dekoration rundt omkring. Ja, nemlig. Så skal jeg lige huske at slukke lyset, ikke? Jo. Bup. Holder jeg lige tak. Så du kan arbejde videre. Ja. Ja, det var ikke den heldigste dag på premieredagen, at vi havde været. Men nu tænkte jeg, nu spurgte de. Så får vi det gjort. Ja. Nå. Men er der ellers meget, der sådan skal restaureres gennemgående, eller er det bare udsmykning, I skal indrette? Ja, det er sådan mest udsmykning, kan man sige. Køkkenet er velfungerende, og du har de maskiner, du skal bruge. Og lidt små investeringer, ikke? Ja. Det har vi gjort. Men sådan overall fungerer det. Og det er et rart køkken at være i også. Det, det betyder meget. Det er det. Og der er dejligt lys, og der er god plads. Ja. Får du så hjælp her i køkkenet? Ja, vi skal ansætte en kok. En kok skal ja. Og så lidt unge mennesker også. Ja. Til at servere og selvfølgelig, vaske op. Selvfølgelig, nemlig noget runner og noget. Har I kontakt med nogen? Ja, vi går og prikker lidt ja, ikke, til nogen. Ja, det er jo altså nu alle river efter og søder. Ja, men vi satser lidt på, at vi kommer over sommersæsonen. Nå, først det. Ja. I kan godt med det, du har i tankerne, knarer jeg nu, tror du. Ja. Har I nogle venner til at hjælpe jer også? Ja, familie. Ja. Og familie, Sofies mor, svigermor, hun er gammel. Hun er gammel med toilet, og jeg ved ikke. Det var så flot. Ja. Dem kan man slet ikke undvære med. Ja, nej, det er rigtigt. Og en gammel ven, Daniel, i går og gør noget. Altså, ja. Men vi skal åbne jer hele året. Nå, det kommer vi til. Ja. Det skal vi lige huske. Det vil I så gerne hele året. Og der mener du også omkring jul og nytår? Ja, vi lukker i januar. Det tror jeg, det er der. Det er med på den anden side. Ja. Hvis der er råd til det, så tager vi til Hamburg eller Hawaii. Ja. Det går lidt an på. Et eller to. Noget, der starter på. Ja. Så, jo. Men vi vil have gang i den til jul heroppe. Det vil I, altså, med julefrokost. Ja. Og skal det være så klassisk julefrokost, en eller to sammensætninger, man kan bygge? Ja, jeg synes, det skal være traditionelt. Ja, ikke? Altså, det skal være lavet friske og ordentlige råvarer, men ellers sådan ganske almindeligt. Ja. Hvor stort et antal vil du tro, I kan have i den krog der? Ja, med krogen kan vi være 60
cirka. Der kan være 60, det vil sige selskaber op til 60. Det er jo meget passende. Ja, ja, det er fint, ja. For det har vi blandt andet, at vi kan, ja, ud over familieting, så kan foreningslivet herovre, de kan tit mønstre det. Pensionister, ja, for eksempel seniorer, de elsker jo at tage ud på de gamle steder. Ja, ja. Ja, fordi vi skal også have, vi skal også have kaffe og kage. Der er Sofie, kom du ind. Ja, hej. Ind og sit navn. Ja. Ja, ja. Så kan vi lige se jer sammen også. Ja. Hej, nå, hej. Det var godt. Ja, ja, jeg prøver at forklare om det hele. Ja, ja, på en gang. Fedt. Så, ja. Jeg vil faktisk lige høre, er det her nogen, der vil have med ud i baren? Nej, de skal på, på supperne, som låg. Så dem vil du have herinde, når du laver dem? Ja. Og du vil også have alle suppekrusene herinde, eller nogen af dem? Lige til at starte med, så markerer vi op løbende, og så finder vi, hvad vi skal have ekstra derude. Yes. Ja. Det er mig, der takker. Tak, fint. Ja. Ja, ja, men hvad hedder det? Ja, vi skal have lavet noget godt kage heroppe. Først kage, kagebord. Sådan noget lørdags efter med, eller søndag, ved jeg. Ja, lige præcis. Jeg kunne ud i skoven. Lige præcis. Du, jamen, du kan konceptet. Ja, jeg elsker det jo selv. Ja. Ja, men det er jo meget det der med, at vi kunne godt tænke os, at vi bliver et sted i skoven. Det er det, folk kommer herfor, ikke? Ja. At man måske kommer og spiser brunch lørdag formiddag med familien. Og så går man i skoven bagefter. Mm-hmm. Eller man går i skoven og kommer og spiser kaffe og kage. Jo, spiser og drikker kaffe og kage. Ja, ja, ja. Eller kommer ind om aftenen og får en god gryderet, for eksempel. Ikke? Jo. Ja. Så. Søndagsmenu måske. Ja, lige præcis. Ja. Hvordan har I tænkt jer at anvende kyllingemoren? Jamen, den skal bare i gang. Vi har fuld råderet over. Ja, vi har fuld råderet, ja. Nu prøver lige at lave noget igen. Nu begyndte jeg at stå og fumle lidt. Ja, før, så kan du bare fortsætte. Det, du lige var ved, hvad var det, det var? Jamen, det her, det er sådan en lille butterdejs. Det er butterdejs. Stiks med lidt svampecreme på. Mm. Og det er fordi, at efter premieren i aften, så skal det gode selskab have lidt snacks og sådan noget. Nå, selvfølgelig. Så det varmer vi lige op til her. Ja, de har vel en lille premierefest eller noget for os. Ja, lige præcis. Jo, der skulle være champagne på køl og det hele, ikke? Nå, så. Ja. Nej, men kyllingemoren vil vi rigtig gerne bruge meget energi på. For os er det både at have en kro, som er en restaurant, men også at have selskaberne. Altså, det kan være pensionistforeninger, det kan være din 50 års fødselsdag, eller 75. eller mindehøjtidligheder, du ved. Og så få gang i den derovre. Udover revyen, som jo er skønne at have hele sommeren. Det må være godt. Så har vi også bryllupper, fester, vi har koncerter uden for sæsonen. Det er der uden for sæsonen. Ja. Og så er vi i gang med at snakke med nogle meget interessante mennesker omkring at lave noget udstilling til næste år. Efter sæsonen. Og vi vil godt, altså det er bare så prægtigt et sted. Og det skal vækkes lidt mere til live. Så for os er vi forpagter af Christianshøj Kro og Kyllingemoren. Det er faktisk ret vigtigt for os, at det er begge dele, der... Og det er indgået i kontrakten, så I har fuld råderet. Fuld råderet, det eneste, der sådan kan komme på tværs, det er altså revyen. Det giver vel også betinget sig det, ikke? Jo. Og det, men det er jo kun dejligt, kan man sige. Ja, det er så godt. Ja. Det lukker jo folk til under alle omstændigheder. Ja, altså jeg synes bare, det er ved at være opbygget som en sådan særlig sommertradition. Det er nu, det, altså, det er jo. Det er jo dygtige folk. Jeg ikke mener, det er fire år, som helst. Er det ikke? Jo, det tror jeg. Det omkring. Vi var i hvert fald med hver gang. Ja, så har der været noget corona og sådan noget fisio. Rigtigt. Hvordan ser den ud om vinteren? Hvordan er din opvarmning her, for eksempel? Og ja, det er sgu da et avanceret spørgsmål, men vi har sådan noget luft til vand. Nå, ja. Der har, det er jo Naturstyrelsen, der ejer bygningerne. Ja. Og de går sådan og istandsætter løbende. Og det var faktisk noget af det sidste nye, de har gjort, det er at sætte sådan nogle store luft-til-vand-pumper op. Ikke? Det var godt. Så det skulle være meget fornuftigt, hvis strømpriserne retter sig. Ja, selvfølgelig. Ja. Men kyllingemoren, den varmer vi nødig stop, ikke? Fordi den er ikke isoleret. Ja, det er klart. Det bliver sværere. Ja. Men altså, man kunne godt, vi kunne godt tænke os at have nogle juletraditioner heroppe. Altså for eksempel Lucia-dag. Nå, sådan noget. At man kommer op, og så laver man måske juledekorationer, og der er bare Lucia-brød, og så er man kan sælge juletræer. Eller... Ja, også det. Prøv at få nogle gode traditioner, der gentager sig hvert år. Ja, med hensyn til maden, når nu du er kokker, påtænker du at have
nogle aftaler med nogle jæger, for eksempel. Altså, det gad jeg godt på sigt. Ja. Og servere noget dyrekød. Ja. Det ville jo være værdigt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik lov til at lege med vildt hop på sigt. Okay. Fordi det indbyder stedet jo til. Altså, jeg tror i første omgang, så går vi og brygger på at lave en god vild paté. Vild paté, ja. Ja, til vores frokosttallerken til efteråret. God ting. Så starter vi der. Ja. Og så hvis der nu kommer et par, og de vil arrangere deres bryllup, eller sølvbryllup, kårbryllup, eller ej kårbryllup, men nogle af de større familiefester, så vil de have nogle ønsker til menuen og sådan. Vil du så være i stand til at opfylde det? Ja. Ja, der er ikke det, du egentlig ikke kan i virkeligheden. Nej, altså vi kunne godt tænke os, at vi kan rumme så meget forskelligt. Altså, så hvis du... Det er jo ikke... Altså, det kan godt være, at man har lyst til at invitere de 30 nærmeste. Man siger, jeg har ikke lige i år, det er ikke der, jeg kan lave den store gourmet-menu. Hvad kan vi gøre, Nicolaj? Så du kan jeg lave et forslag på, ja, lidt af det, vi serverer her til sommermenuen, noget enkelt, veltilladet, som bliver sat på fadet på bordene. Så man kommer og får en god middag, men under afslappet forhold. Og derfra, så kan vi så bygge op til bryllup til 200 mennesker, hvor der er fuldt pyntet op og syvretters gourmet-menu. Ja. Og nu er det jo, at jeg har revyen, og den vil jo fast ligge her op til. Ja. Men lige indtil det, hvis det her var en normal år, I havde været i gang, så er der jo også sådan noget som studenterfester. Ja, det er rigtigt. Det kunne også være fantastisk at få dem herude i hestevognen, havde han nær sagt. Ja, jamen det har der også været tidligere, tror jeg. Ja. Altså, jeg er sgu lidt nervøs for at have dem, fordi de drikker jo sådan. Det må man ikke sige. Men lige præcis, der er ikke rigtig noget, som vi ikke har lyst til at have. Nej, lige præcis. Så jeg vil i hvert fald altså håbe, at de intentioner, I har, at de også, de drømme, de bliver til opfyldelse. Jo, tak. Noget, man også savner nogle gange, det er, når man kommer ud og får et dansk stykke smørbrød. Altså, nogen kan jo godt lide almindelig gedigent smørbrød, hvor det ikke er så avanceret alting, men hvor klassiske stykker. Ja. Har du også forstand på det? Ja, altså forstand. Ja. Det er jo en... jeg er ikke professor, men... Nej, der er jo nogen, der er uddannet i det her smørbrød, det ved jeg jo. Ja. Ej, men vi skal have smørbrød på vores frokostkort. Ja. Ja. Hvor det bliver nok en mellemting mellem det helt traditionelle og det der meget moderne, tror jeg. Helt oprindeligt i vinter og forrige vinter, hvor kom tanken, ideen fra, at I skulle prøve at binde an med at være kroer? Ja, men den kom jo lidt ved et tilfælde, som sådan noget jo ofte gør. Lidt op, ja. Altså, Sofie og jeg havde jo faktisk to dejlige jobs i kommunen. Jeg var på Plantagen her de sidste 4 år, som er et skønt sted. Det har jeg hørt. Et beskæftigelsestilbud. Og så har vi bare tænkt sådan en eller anden dag, du ved, så skal vi lave noget sammen. Fordi vi kan egentlig meget godt lide at være sammen. Ja, nemlig, ja. Og jeg tror også, vi har sådan en fornemmelse af, at altså, du ved, man står op mandag morgen, så starter vi klokken 8, ikke? Og så mødes man om eftermiddagen, og så kører vi bum bum bum, og så lige pludselig er det fredag eftermiddag. For at sige, det kunne være meget sjovt at have en årrække, hvor man byttede lidt om. Ja. Og ikke var så låst fast i det der mønster. Nej. Og så har vi gået og tænkt, jamen hvad kunne det være? Og Sofie har jo haft den her helsekost i Nexø, som faktisk gik rigtig fint. Og så skulle man flytte den til Rønne og gøre den større, nu hvor den gamle helsekost lukkede derinde. Lukkede den? Ja. Okay. Så det var sådan en vej, og så tænkte det kunne jeg egentlig også godt tænke mig at være med i. Så var vi i Roskilde hos Sofies bror, som der kender den. Der er svigermor. Goddag. Nå, vi skulle sige, ja, hej Hanne. Ja, hun knokler. Hun er travlt. Ja, du har sved på panden. Ja. Traditionel WC-børste? Ja, det er meget andet. Altså, der er på hylden bag de gule svampe, der ligger nye børster. Tak skal du have. Godt. Ja, WC'erne skal jo også være klar. Ja, alt skal være klar. Ja. Sofies bror kender Michael Møller fra gamle dage. Nå, så er han. Ja. Og så sad vi derovre og spiste nogle rejer og drak noget vin. Ja. Og så af en eller anden årsag, så kommer broren til at nævne, at Michael nok godt kunne tænke sig noget andet end at være krogfatter. Ja, han har sgu haft lidt for travlt, ikke? Ja, jo.
Og så, det er da meget spændende, og vi har altid holdt meget stedet her. Nå, sådan. Det er Sofies oldefar, der har fået bygget kyllingemuren i sin tid. Det var da spændende. Ja, da han var, forpagter op på Hotel Jomfrubjerget. På Jomfrubjerget, ja. Helt tilbage i 20'erne. Ja, det har jeg set billeder af. Ja. Så der er sådan, altså hun har den der familiære tilknytning, og jeg har bare altid synes, det var skønt at komme her. Og så er der nok en af os, der på vej hjem i bilen siger, skal vi ringe til Michael? Jeg kan ikke huske, om det var mig eller om det var Sofie. Nej, det var sjovt. Og så noget, der var helt afgørende, det var det her med, at vi kan bo her. Altså, så det var det, så snakker vi med Michael og siger, jamen bare kom op, det finder vi sgu ud af. Var der bolig, eksisterende bolig? Så er der, ja, der er en lejlighed. Ja, der er en lejlighed, men der var ikke nogen. Nej, den har vi sat rimelig grundigt i stand, ikke? Og Naturstyrelsen giver den også en skalle deroppe. Ja. Og så tænkte vi, okay, det ligner faktisk noget. Og jeg har også sådan, hvad kan man sige, nu har jeg været ude af branchen i 10 år, og også sådan altid tænkt, ja, skal jeg egentlig tilbage? Og altså, det var også lidt uafsluttet på en eller anden måde. Og så gik det godt med Michael og få snakket med ham, og så... Men så skulle I godkendes? Ja, så kom det jo i udbud. Ja, det er jo sådan et statsligt udbud. Det er ligesom Aarhuset og alt. Ja, lige præcis. Så det krævede jo, at vi lavede et stort tilbud. Jeg ved ikke, det blev mange sider, og med budgetter, og jeg skal give dig. Men hvilket også var meget godt, fordi så bliver man nødt til at få snakket det hele igennem. Ja. Så vi har ligesom... få skåret nogle kanter af og sige, vi skal, hvis man skal åbne den og den dag, så skal vi altså have opvasker på, eller du ved, ikke? Så ned til mindste detalje. Men hvad hedder det, når nu I er så alsidige og har taget det store spring og sådan, så synes det jo også, at I har tiden, I har perioden er nu god for jer. Hvad er jeres alder egentlig? Ja, så du bare jeg tager sgu lige, det kunne jo være gæster til aften. Christians Højkron, det er Nikolaj. Den 5. august, nej, der har vi faktisk lukket. Ja, er det sådan et selskabsarrangement? Ja. Hvad havde du i tankerne sådan ellers? Ja. Jamen, det har vi ikke åbnet op for der endnu. Det bliver 1. september. Så medmindre du kan skyde den en måned. Nej. Beklager. Men i august måned, der går vi at renovere krostuerne nemlig. Så. Nej, men det var sødt at spørge. Ellers så er det kyllingemoren derovre, men det er nok lidt voldsomt til 11 mennesker. Så. Ja. Men jeg beklager, men håber, at vi kan ses i en anden lejlighed. Det er godt, du. Ja, det er fint. Tak. Hej. Nej, den gik ikke. Hvad hedder det? Hvor gamle er I, så siger du? Nå ja, det var det, du spurgte. Det med? Ja. Jamen, jeg er 43, og Sofie er 37. Ej, hvor fint. Er det rigtigt? Er det perfekt? Ja, det synes jeg. Nå, det er hvis godt. Man skal bryde så meget af at lave noget selvstændigt, være sammen og arbejde sammen, så vil jeg sige, så skal man altså være der. Det tror jeg altså, hold op, og det bliver en livsstil, og det er det jo allerede. Det. Ja. Og det vil vi også glæde os til at følge, og så se efter det på et senere tidspunkt. Jeg håber virkelig for jer, at alting her, det vil gå godt. Nå, tak. Og så vil jeg sige, at når nu Sofie hun er med i det og var med på det, så er det så sådan, så, at den ene skulle overtale den anden lidt mere, eller hvordan? Jeg tror, det er et meget godt spørgsmål. Det er et stort spørgsmål. Fordi det har bevæget sig sådan lidt, du ved, ikke? Så har vi været på begge to helt, yes, det er det, vi gør. Og så når man så sidder og laver budgetter, og jeg sidder med det, så er jeg måske tænkt, ej, det kræver også dit og dat og sådan. Så har jeg været lidt nede, ikke? Og så har Sofie sagt, ej, det er simpelthen det, vi skal, ikke? Så det er det, jeg tror sådan... Og så sendte man det der tilbud ind og gik og ventede. Ja, også det. Og så har det
så er den ene blevet sådan, nu gider jeg ikke mere, jeg kan ikke vente mere, nej, vi skal i gang, ikke? Og den anden, sådan, det tager den tid, det tager. Og der var Sofie både i skole og forretning. Ja, lige præcis, ja. Yes. Det der på plantagen lige kort, ja. Det var sådan et pædagogisk tilbud, ikke? Nærmest på en måde. Jo, det er... Jeg har desværre ikke besøgt, men skal snart. Ja, det er... helt fantastisk. Det er et helt fantastisk sted. Hvor man har alle mulige... Var lavet i sammen? Var det der, hvor I også producerede noget? Jo, altså det er sådan et beskæftigelsestilbud, ja, så hvis... Er det inden til psykiatrien? Ja, lige præcis. Åh, ja, fordi det har jeg også prøvet. Ja, og så samarbejdet med jobcentret. Med jobcentret, ja. Så det var... Kører videre, det var du ikke ked af at slippe. Jo, det var jeg egentlig meget ked af at slippe, men der skete også nogle strukturelle ting i socialpsykiatrien i det hele taget. Det gør der også lige nu. Ja, og, ja. Og, det, og i det hele taget, så synes jeg, det er en lidt barsk kommunevirkelighed lige nu, ja, med budgetterne år efter år og med at forbrug, og alle vil bare gerne gøre det godt, og der er mange virkelig dygtige, engagerede mennesker, men det er med sparkniven for struben hele tiden. Hele tiden. Ikke? Det havde vi også på plantagen. Det er jo værre nu, det hører vi jo år efter år. Ja, ja. Og jeg tror, at i år er den... Og unge psykiatri, jamen i år bliver det er rigtig slemt. Ja, ja, ja. Så der var for mig at se, var der også... Altså enten så skulle vi gøre nogle ting med plantagen i en retning, og det prøvede vi at arbejde imod, men det var svært at få fodfæste i det, fordi der sker også nogle nye ting på... med jobcentret og arbejdsmarkedsreformer. Nemlig. Så jobcentret har også lidt svært at sige, hvad de vil på sigt og så videre. Så sådan en eller anden kombination af, at der skete noget strukturelt, og der var nogle ting, der pegede den vej og den vej og den vej, og så med, at vi blev tændt på det her. Ja. Ja. Og så havde jeg fire helt suveræne år deroppe og har lært vanvittigt meget om ja, især en gruppe mennesker, som lever sådan lidt under radaren, ikke? Ja, det er helt rigtigt, det gør jeg selv regnet for. Hvordan kunne du komme på det, når du var kok? Jamen, det var fordi, jeg havde arbejdet i kommunen der med økologi. Nå ja, det var det, du sagde, ja. Og så kendte jeg Stig og Bertil derop. Okay, fordi der var økologisk frugt- og grønt produktion og sådan noget. Og så søgte de en ny daglig leder. Ja. Så tænkte jeg, det har jeg virkelig lyst til det der. Så lykkedes det. Ja. Ja, jamen, mange gange er tingene jo et tilfælde. Ja, og så er jeg er ikke... Det er helt perfekt, at I gør det nu. Det må du da indrømme. Jamen det tager jeg bare. Det er dine ord, der bakker mig op, Danny. Fordi så kan du selv tænke over det, når jeg nu siger, hvor ser du dig selv om 5 år, om 10 år, hvis man stiller det? Er det næste spørgsmål? Ja. Jamen der ser jeg mig her. Her? Nå, ja. Jeg vil virkelig håbe, at I bliver, fordi der er så mange, der prøver med noget, så går der kun kort tid, jo. Ja. Og inden man rigtig med finder fodfæste, det er jo en helt ny branche. Ja, jeg tror, at vi der kommer til at gå 3 år i hvert fald, før vi ligesom er derhenne, hvor vi føler, at vi hænger godt sammen med bornholmerne og turisterne. Nå, og så det bliver det nok 5. år, der skal den forlænges igen. Der skal igen. Den virkelig forlænge, ja. Og så tager vi 5 år mere. År. Ja. Forpakningen løber jo 5 år ad gangen. Nå, gør den det? Ja. Nå ja, selvfølgelig. Så hænger det meget godt sammen. Men du mener efter 2 sæsoner som nu. Nu når I er her alle sammen, så kan vi lige tage en lille gruppebillede, for så skal vi til at runde af. Og Svigermor, du skal med os. Ja, det skal du til ØTV. Ja, det har virkelig været kæmpe hjælp. Og så gør vi det igen om 2 år. Er det rigtigt? Ja, det er godt. Og der snakker du også, han. Der står du og laver kager herude. Ja, det håber du. Ja. Nå, men jeg siger i hvert fald tak, fordi vi måtte komme, og held og lykke med det hele. Tusind tak. Det har været en fornøjelse. Det var hyggeligt. Tak for det.